Hej og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal, eller hvad jeg nu plejer at sige, det til jeg filmer. I dag vil jeg lave en ny skosamling. Det bliver ikke en skosamling på den måde, som jeg har lavet før. Det bliver en lidt anderledes skosamling på den måde, jeg viser alle mine festsko, som dem normalt bruger til fest, nogle af dem. Og så viser jeg nogle af mine andre sko, jeg også bruger sådan lidt primært og sådan noget. Der er lige et par sko, eller to par sko, jeg ikke lige har med, fordi dem har jeg ikke lige på mig. Og jeg har lidt svært ved at få dem, så på den måde kan jeg ikke lave den. Men jeg har nogen med, jeg primært bruger, eller nogle gange bruger. Og så har jeg dem, jeg bruger til fest, eller når jeg gerne vil have nogle pænere sko. Jeg tænker bare, at vi kommer i gang, for der er lidt stykker. Jeg tænker, at vi starter med den her. Og jeg tænker bare, at ligesom i den video, jeg tidligere har lavet, der må man bare ikke stå. Jeg tænker ligesom i den video, jeg tidligere har lavet min skosamling, så skal jeg rette meget pænere med i stolet. Sådan der. Ligesom jeg har gjort min andres i den anden skolevideo, jeg lavede. Og nu skal jeg pille meget om mit hår. Det er lidt træls. Og sådan noget. Men lidt mere jeg har gjort i mine andre skolevideoer, så viser jeg bare kun den ene. Og det tænker jeg også, jeg gør. Jamen, for de er jo ens. De er bare til to forskellige steder. Højre og venstre selvfølgelig. Så jeg viser bare den ene, og så snakker vi lidt om den. Jeg viser dem og sådan noget. De første par sko, jeg vil vise, er et par Puma i guld, som jeg førhen brugte meget, når jeg skulle i byen. Jeg er ikke en, der går særligt tit med hæle. Førhen gjorde jeg ikke, fordi jeg havde ikke rigtig nogen, og ja, jeg har rigtig dårlig balance med det, så jeg havde altid tænkt, at det med hæle for min side af, det var en dårlig idé og sådan noget. Så hver gang vi skulle byen eller til fest, så brugte jeg dem her. Det er nogle guldfarver, som jeg nok kan se med sorte snørbånd. De her de er bare meget lange, det synes jeg er lidt irriterende. Og så er det Puma. Det her, det var en fra min familie engang købte hjem til mig. Og grunden til, at jeg ikke siger dem fra min familie, det er fordi, grunden til, at jeg ikke nævner, hvad de er til mig og sådan noget, det er fordi, jeg har ikke lyst til. Men der var en, der kom hjem fra Tyrkiet en gang, og der havde han dem her. Jeg kan godt se, det var en han. Der havde han dem her med hjem til mig. Det der bare lidt er med det er, at jeg normalt bruger en 36. De er en 37, så de er en lille smule store i det. Men jeg kan godt få det til at fungere, hvis jeg bare spænder dem oven i den. Det eneste ulempe, jeg synes, der er med de her sko, det er nok også derfor, jeg ikke bruger dem så tit. Det er, at snørbåndene er meget, meget lange. Jeg ved godt, at jeg har skiftet snørbånd, det ved jeg ikke, om man kan. Men jeg har skiftet snørbånd ud til nogle kortere, fordi de er meget lange, og jeg træder i dem. Og fordi det ikke er en særlig høj sko, som I kan se. Så det her er ikke særlig højt og sådan noget. Så jeg træder rigtig, rigtig nemt i dem. Snørbåndene kommer hurtigt til at gøre det her, og så træder jeg dem, og så er jeg fat i snørbåndene. Det er lidt irriterende, men de er meget pæne, og de er meget fede. Dem her, dem kunne jeg sagtens på at bruge til, hvad er det for skift, eller pif til dagfedt op, hvis jeg synes, det var lidt kedeligt. Gør det sådan her. De næste par sko er dem her. Det er også et par Puma, men det her, de er lyserøde. De her, de er faktisk lidt tunge i det. De er bare lidt, synes jeg. Det er også nogle, jeg godt kan lide at bruge, og godt kan lide at gå i. Det er det faktisk også nogle, jeg godt kan lide. De er lyserøde, som I kan se. Jeg elsker lyserød. Jeg har rigtig meget bare lyserød. Og jeg elsker de her sko. De er gode. Jeg synes, de er lækre at have på, og de er okay. Man går ikke super godt i dem, og det er nok også derfor, jeg bruger dem så altid. Men jeg synes, de er gode, og jeg synes, de er fede. Så love it. Jeg elsker de her sko. Virkelig. Så har vi min Nike
sko, som jeg købte for, var det sidste år, eller sådan noget. De er ret ulækre at se på. De er ikke så lyserøde mere, som de er. Der er mange, der siger, de er hvide. Det er de ikke. De er lyserøde. De er bare meget, meget lyserøde. Lyseren, den sko jeg viste lige før. Derfor ser de hvide ud, og de ser måske også hvide ud på kameraet. De er lyserøde. Meget lyserøde. Det er meget lyserøde. Men I kan nok godt se her på Nike-logoet, at de er lyserøde. Og ja, de er meget beskidte, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal vaske dem. Jeg ved ikke, om man kan vaske sko. Det er jeg ikke sikker på. Men dem her, dem var også nogle, der siger, de er dog i en 36,5. Så de er lidt større end, hvad det er. Men det er fordi sport, det som der nok er nogen, der ved. Men det der er forskel fra sportssko og almindelige sko, det er lige snart det kommer hen af et sportsmærke. Nogle sportsmærker, der kan de godt være for små, der kan de godt være små i størrelsen. Og jeg har et problem med sko og mig, fordi jeg har det, at min ene fod er større end den anden. Så det er sådan lidt, og det er derfor, at de her, de er 1,36,5, og det er derfor, jeg købte dem. Fordi de kan, sportssko kan godt, især Nike, kan godt være lidt små i størrelsen. Det skal man lige huske. Så de næste par sko bliver dem her. Det her, det er nogle røde New Balance. Det her, det er faktisk de største, de overhovedet i. De er i en. Nu tror jeg godt, jeg ved, hvorfor de her er lidt store i den. Dem her, dem kan jeg ikke huske, hvor jeg har fra, men grunden til, at jeg synes, at de her de virker lidt store, det er måske, fordi det her det er en 38, og jeg bruger normalt 36, 35. Går lidt, nogle gange lidt 35, det kan godt hvad det er for nogen. Og måske 37, måske 36,5, hvis det igen, det er godt på, hvad det er for nogle sko. De her, de er 38, og de her, de er godt nok med, velcro. Jeg kan godt blive snapperen, men nogle gange, der synes jeg også, jeg kan faktisk godt lide dem her. Jeg bruger dem bare ikke så tit, de er lidt store til mig, men jeg bruger dem. Og det, jeg godt kan lide ved dem her, det er, at de har velcro. Det her, det er de eneste par sko, jeg har, der har velcro. Jeg synes, det er meget rart, at de har velcro. Det er meget rart nogle gange at have dem. Og de er faktisk ikke ret særlig tunge. Og jeg elsker farven på dem. Jeg elsker rød og sådan noget. Rød og pink, lyserød og lilla og sådan noget er meget mine farver. Og jeg elsker de røde og sådan noget. Og jeg kan faktisk godt lide det velcro. Det gør nogle gange, at de bare lige er til at smutte ned i, og så er man good to go. Det sidste på sådan hverdags sko er nogle vinterstøvler-agtigt. Altså det er nogle, jeg bruger til, hvis det er koldt. Altså hvis det er koldt, som for eksempel i efterår og vinter, der bruger jeg dem her. Og de er for filer. Jeg har også et par andre filersko, men dem, som er mere almindelige sko, dem har jeg ikke på mig, desværre. Så dem kan jeg ikke vise jer, men de er sådan meget multifarvede og sådan noget. Jeg har de her, som jeg elsker at bruge som... Det her, det er en af mine yndlingssko. Den er fed til, når det er lidt koldere, eller når det er koldere. Det er værd. Jeg synes, den er enormt fed. Og sådan noget. Og jeg elsker den her sådan, normalt er jo en guldpige, men jeg elsker den der sådan sølv, det her shine, og det her shine bag på i sølv. Godt nok er jeg mest en guldpige, men ja, det er en guld og sølv. Nogle gange er jeg mest sølv, og andre gange er jeg mest guld. Det er meget forskelligt. Ja. Den har jeg vist. Nå. Så skal vi videre til de sko, jeg bruger nu, hvis jeg skal et eller andet fancy. Og jeg kommer til at vise nogle hæle. Og så tænker jeg sikkert, hvorfor har du hæle lige pludselig? Det der er, at jeg kommer til at vise og fortælle om de her hæle, som imens jeg viser dem og sådan noget, og hvorfor, ja. Nå.
Jeg i julegave i 22, tror jeg det var, der fik jeg dem her. Og de har som sagt en meget, meget bred hæl. De har en meget bred hæl. Jeg synes, den er lidt for bred, for at være ærlig, men det her, det var nogle, jeg fik i 22. Ja, 22. De har det sådan en lille rem her. Det lukker sådan henover her. Og sådan noget. Og de ser egentlig bare sådan her ud. De sådan krydser, og så er der sådan, jeg ved ikke, om I kan se det, men der er sådan lidt firkantet i det agtigt, og så de sorte. Det her, det var nogle, de første par hele, jeg havde, eller fik. Jeg kan jo godt lide hæle. Jeg har altid godt kunne lide hæle og sådan noget. Jeg kan bare ikke, går bare ikke, jeg kan bare ikke så godt med hæle og sådan noget, fordi jeg har rigtig dårlig balance, som nogen nok ved. Så jeg har rimelig dårlig balance og sådan noget, så på den måde, så er hæle for mig ikke det nemmeste førhen. Men det er jo min første par hæle, og dem havde jeg på i nytåret til 20, fra 22 til 23, der havde jeg dem her på, og sådan glimmer kjoleagtigt. Og jeg kunne også lave en video, hvor jeg viser nogle af mine kjoler. Jeg har rigtig mange kjoler. Men nogle af dem er til vask, eller skal viskes, så dem viser jeg ikke. Så det er nok lidt på den tid. Men det her, det var nogle af mine første hæle. Eller, det var nogle af mine første hæle, og det var nogle af mine eneste hæle, jeg havde til at starte med. Jeg beslutter mig så for, at fordi det er jo, som vi kunne se, så er de meget sandalagtigt. Altså de er meget sådan sommer. Jeg kommer så i tanke om, at jeg gerne vil have nogen, der er lidt mere, man kan bruge til, hvis nu man skal noget i. Lad os sige, at du skal til en eller anden fest, eller sådan noget i, om efteråret eller om vinteren, så begynder det jo at blive koldt, og så er sådan noget sandalværk jo ikke super heldigt. Så jeg vælger at, så de næste par, et andet par hæle, jeg ender med at have. Jeg har den meget tyk hæl. De er lidt lavere, tror jeg, end de andre her. Eller dem jeg viste før. De andre ser sådan her ud. En nytårs. Jeg gør det sådan her. Jeg synes faktisk, den er rigtig, rigtig pæn. Den er lidt nuttet. Eller nuttet på. Så sådan her ud. Det er en støvle. Men den har igen, og den har byggehæl. For det er det, jeg er bedst vant til. Og jeg vil lige sige, at jeg har 4 par hæle, jeg skal vise. De 2 første er min meget brede hæl. Og de andre 2, jeg kommer til at vise, er der meget hæleforskel. Kommer der at være meget hæleforskel. Så ja. Men de her, de er også rigtig pæne. Og det her, det er nogle, jeg havde. Og dem kan jeg sagtens også bruge både til efterår, men jeg kan også bruge dem til vinter, for der er for inde. Der er sådan ikke meget for, men der er lidt for til, at min tag kan blive okay varm. Holde okay varm. Og det skal også lige siges, at der behøver ikke, for mig, der behøver der ikke være. Jeg kan nogle gange fryse rigtig nemt, men jeg kan også svede rigtig nemt. Og nogle gange kan jeg fryse rigtig nemt på min tær, andre gange kan jeg svede rigtig nemt på min tær. Men der er sådan noget forhånd i, hvilket, og det er ikke særlig tykt, hvilket jeg synes er meget dejligt. Men de er rigtig, de er sådan meget bløde i det her. Så ja. Nej. Så kan man videre. Jeg vælger så at købe 2 par sko mere med hæl. Jeg havde kun de der 2, men som I kunne se, så var de begge 2 sorte. Jeg skal alligevel bestille nogle kjoler og sådan noget for noget her Asos, hvis der er nogen, der kender det. Og jeg beslutter mig så for, at jeg vil gerne have nogle hæle, som jeg også skal bruge til andre outfits. Altså når jeg ikke har noget på, der er sort. Lad os sige, at jeg har et lyst outfit på, så ser det dumt ud, at man har et par sorte sko på, synes jeg. Jeg synes, det er særlig pænt. Men jeg vil faktisk, jeg altid primært godt lide at gå i hæle, og ja, så faktisk, jeg kan godt lide hæle og sådan noget. Jeg synes, det er lidt pænere end
Men til at starte, da jeg køber de her kjoler, der bestiller jeg 2 par sko. Og jeg kommer til at vise det ene par, som jeg købte sammen med, og de andre par, jeg kommer til at vise, jeg ikke købte sammen med. Og det forklarer jeg, når jeg viser de andre, så forklarer jeg hvorfor. Jeg viser, som jeg har gjort med de andre, så viser jeg bare den ene af dem. Ligesom jeg har gjort med alle de andre, jeg har vist, så viser jeg bare kun den ene. Det her, det er en væg, skeletagtigt. Den er ikke ret høj heller. Men den her, den har guld. Den er sådan guld. Okay, og så er der de her lange snore, fordi du sådan binder den op på benet. Det synes jeg er rigtig cute, og det er rigtig pænt. Og jeg har ikke haft dem her på ude endnu. De her 2 hæle er meget nye, så jeg har ikke haft dem på ude endnu. Der har ikke lige været nogen specielle anledninger eller noget som helst endnu. Men jeg tænker enten, at jeg skal have dem her på, eller dem jeg kommer til at vise på, når der er noget på et tidspunkt. Jeg synes faktisk, den er rigtig pæn, og som sagt, jeg elsker guld, og jeg synes, de er ret pæne. Og de har lidt en tyk hæl, men den er heller ikke helt. Den er sådan her. Og jeg synes faktisk, de er okay at gå i. Altså, det her, det er meget, meget glat, men hvem fanden har strømper på i sådan nogle her? Eller strømpebukser, eller sådan noget på. Har du ikke strømper på, vil jeg sige, har du bare taget dem, så er den jo meningen. Fordi det er en sandal. Det er min mening. Jeg synes ikke, man skal have strømper i sandaler. Men de første jeg viste, der kan man godt, for der er det ikke særlig tydeligt, hvis du har. Men fordi de er så meget sandalagtige, dem her, så synes jeg ikke, man kan. Lige dem her, dem synes jeg ikke, man kan. Også fordi du binder dem op af benet og sådan noget, så synes jeg ikke, man kan have strømper på, eller strømper og sådan noget på. Eller andet. Så det her er også pænt. Meget pænt. Og undskyld, jeg gaber. Jeg er en smule træt. Og så vil jeg da også ro. Nå. Grunden til, at det er de eneste par, jeg viser, eller det er ikke de eneste par, jeg viser, jeg viser også, kommer også til at vise de mine kunder nu, eller den ene af dem i hvert fald. Det der med dem, det er, at jeg havde bestilt nogle sammen med de andre, de guldfarvede lidt mest. Men jeg kunne ikke passe dem, eller jo, jeg kunne godt passe dem, men jeg har fundet ud af, at sko, der ikke er et spænde eller et eller andet, det fungerer ikke til mig. Fordi jeg har ret små fødder. Lige meget om jeg bestiller dem i en størrelse 36, eller om jeg bestiller dem i en 35, så kan jeg ikke passe dem, eller det bliver ikke ud. Jeg havde bestilt nogle andre, der ligner lidt dem her, men har en meget tykkere hæle, og de var måske lidt lavere end dem her. Som havde den der, som havde uden det her. Så holder det for det. Det er ikke det, vi eller tage i min hånd her, fordi det her, det var der ikke. Men som sådan her, der var bare ikke noget spændende i, og sådan noget, og du ved ikke. Så jeg sendte dem her tilbage, og jeg sidder så og kigger, og så finder jeg så dem her. Har lige fået dem hjem i dag, faktisk. Jeg var på den tidligere i dag. Og de har en meget, meget smal hæl, for til hvad jeg ikke er vant til, men man går fint i dem og sådan noget. Og de er faktisk ret pæne. Normalt er jeg jo ikke til de her, de er meget spidse, og normalt er jeg ikke til spidse sko, men jeg synes ikke, jeg er måske begyndt at vende mig lidt til det der spidse sko, altså til almindelige sko, altså almindelige flade sko, der synes jeg ikke det er pænt, men til hæle, der synes jeg det er okay. Altså når det er hæle, og jeg synes når det er hæle og sådan noget, så gør det ikke så meget, at de har spidse snude. Men når de er flade, så synes jeg det gør noget.
Det vil jeg også klikke med den her. Til at lige om lidt. Så ja. Men det var alle mine sko. Og jeg tænker, at løbet af weekenden her, hvad er det ene? Ja, ikke den her, men jeg er ikke sammen med kæreste den her weekend, for han er hjemme med sin familie og sådan noget. Jeg har haft ham med på kanalen før. Hvorfor sætter jeg egentlig det video med ham? Tror jeg. Ja. Ja. Men grunden til, at jeg også valgte at lave en skosamling, det var fordi, jeg kunne se den sidste skosamling, jeg lavede, der var der rigtig mange, der havde set den. Der var over 100, der havde set den og sådan noget. Så jeg tænkte, det var godt igen. Men ja, jeg kommer nok til at finde lidt flere videoer i løbet af weekenden. Og måske også lidt i løbet af dagen. Nok ikke i løbet af dagen, den her dag. Jeg gider ikke mere. Men det kan være, at jeg finder en video i morgen. Og fredag, lørdag, måske søndag. Jeg ved ikke, hvad der skal på morgen. Jeg hoster meget på tiden. Jeg ved ikke lige, hvad der skal på det. Ja. Men det var egentlig alt for den her video. Jeg tænker, at jeg vil lave en make-up video og sådan noget på et tidspunkt. Jeg ved ikke hvornår, men på et tidspunkt i hvert fald. Men jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med. Og ja, jeg håber, I alle sammen har det godt. Og jeg håber, at I har det godt, indtil vi ses igen. Hej hej.